I Glyngøre summer det af liv på havnen om sommeren. Rigtig mange kan godt lide at gå rundt og kigge, blandt andet i havfruens skattekiste, som nu desværre er lukket og sat til salg eller til leje. I Glyngøre går der en flok kvinder, rigtig kreative, som har rigtig meget lyst til at starte op i den gamle havfruens skattekiste med deres egne lokale hjemmelavede produkter, og desuden vil de holde workshops. Det kunne være noget med at købe smykker, som dem vi ser her, eller der er postkort til salg. Det kan også være, at man mangler en værtindegave, som man er i stand til at finde blandt de mange ting i butikken, eller hvad med lidt blomster. Ellers har man brug for en stor ting, kan en skulptur være sagen, eller måske disse smukke malerier. Og til mændene kunne der være en dejlig fisketaske, eller måske en skulptur til haven. Og desuden har vi hjemmelavede håndarbejdsting, som man også selv kan lære at lave. Så vi håber på, at nogen vil støtte op om den her idé, sådan at det kan lade sig gøre at få nyt liv i den gamle skattekiste.